ind i et rum, kan man sige, hvor jeg har det godt. Altså, jeg tænker mentalt. Altså, jeg går ind et sted, hvor jeg bare lader musikken føre mig hen et eller andet sted. Altså nogle gange så tænker jeg lidt sådan lidt, hvordan ville livet være uden musik? Det ville være forfærdeligt, altså. Det tror jeg ikke kunne leve uden. Jeg hedder Hedna Regitze Bruun. Jeg er 40 plus. Resten er hemmeligt. Jeg er uddannet klassisk sanger / operasanger, og jeg bor i Berlin, hvor jeg har Home Opera, et lille tysk operakompagni. Der er mange ting, man ligesom først skal have gjort på selve dagen. Nu skal jeg have et stole med, og jeg skal have printet nogle programmer, og jeg skal have udskrevet en liste over folk og gæsterne. Ja, så tager man afsted, og så er man derude på location for ligesom at falde lidt til ro. Når jeg ved, hvor vigtig den musikken er for mig, så vil jeg så gerne ligesom give det videre og vise, at det er noget, der virkelig også kan betyde måske noget for deres liv også. Jeg har holdt 12 home opera her. Altså at kunne deltage lidt i musikkens verden og få det ind i ens hjem, det synes jeg er en ret stor ting. Det er noget helt andet end det, jeg laver. Jeg er advokat og sidder på kontor, og det med at organisere og være med til at hjælpe lidt. Jeg kan ikke synge eller noget, men jeg har noget plads, som kan huse der. Mange folk har jo en naturlig interesse for operaen eller den klassiske musik, men de ved ikke rigtig, hvordan de skal nå den. Og det er det, jeg godt kunne tænke mig at formidle det bedre til folk. Fordi jeg tror, der er et kæmpestort publikum derude, og det har jeg jo også det, jeg har oplevet med Home Opera. Det er der jo virkelig. Nu er både mig og min bror jo professionelle sanger, og han er også en del af Home Opera Ensemble i dag. Det her, han har været min store støtte og sparringspartner. Altså for mig er det bare utrolig vigtigt at have en at spare med, som jeg kan stole på 100%. Mening det der med at få støtte nogle gange. Det gør man desværre ikke som klassisk musiker.
Det, der er det mest, jeg vil sige, udfordrende ved at være operasanger, det er jo selvfølgelig den der usikkerhed, man har. Man går fra job til job. Man ved aldrig, hvordan ens næste halve år ser ud. Man har ikke noget fast. Og det kan være lidt nervepirrende en gang imellem. Og så handler det jo også om mange andre ting. Det handler jo også om talent. Altså, måske har jeg bare ikke talent nok til at få den store karriere. Det ved jeg jo ikke. Altså, men det handler også, der må man jo også hele tiden mærke efter. Og så må man bare gøre det så godt, man kan, og se, hvor langt det bærer. Jamen, det er jo altid det store spørgsmål med, hvorfor synger man? Og det er også svært at leve af det. Så man gør det jo kun, fordi man bare ikke kan lade være. Altså,